Hej, Ryan her. Dag, Steven her. Og så skal vi spille noget træer. Yeah. Så vi fik lige komme i gang hurtigt med. Yeah. Det kan godt være, at det er sådan lidt bedre, for nu sidder vi lige ved siden af hinanden. Ja, så med lyden. Måske lægger det ligesom med Steven om den scene. Ja, og det samme her, når Ryan går. Ja. Det kan vi ikke lige gøre noget ved. Det... Sådan det er jo. Ja, sådan det. Og jeg vil lave videre herpå, så kan Ryan måske gå ud i verden og kigge det. Jeg kan gå hen og finde nogle ressourcer. Vent. Hvis jeg... Dø! Kan Du det være, bare der... dø! Dø! Kan du ikke bare dø, mand? Nej, jeg går med for, at jeg skal have noget sten til at lave ovne. Dø! Så er det død. Og så er det svært til også. Hey, jeg har ikke nogen over, eller jo, jeg har over, jeg har let over nemlig. Så det kan vi nemlig godt bruge. Jeg kan godt lige sådan, du var lige bag ved mig, ikke? Så er du bare teleporteret langt væk fra mig. Vil se mig, Ryan. Så lige pludselig så er du her. Må jeg gå over til dig, ikke? Du kommer over mod mig. Se. Jeg går fra dig, ikke? Du står lige der. Ja, det er bare spændende. Så på et tidspunkt, der stod der lige her. Må man se. Stod lige her. Og så teleporterer mig. Det er fordi Steven han så mig nogle gange lige pludselig stå her, så stod nu til lige pludselig herovre. Det er faktisk lidt mærkeligt. Ja. Meget af det der er kun sådan det der sjovt. dynge, hvis I kan se min. Men det er også lige meget af det. Jeg får lige meget bare, I kan se mig ikke lægge, hvis min figur gør. Det er nok lidt det vigtigste i hvert fald. Lige nu, fordi det er min kamera, vi spiller med, så. Nej, det er mig, der spiller det. Det er min bane. Det er din bane, men det er jo mig, der optager jo. Ja, men det er min bane. Det er mig. Ja, det var det, jeg ville sige. Det er ikke. Flot. Flot. Jeg er helt vildt meget. Flot. Steven, flot. Hende har en tørke af mig. Hende har en tørke af mig. Jeg ved bare, jeg kendte med en anden navn. Det er Rulle Gaming, ja. Så det bor der i det. Ja. Min hedder bare Steven Madsen. Så det er min gamernavn. Jeg håber faktisk også, at jeg begynder på YouTube igen. Det kunne være dejligt. Men Eller, du laver YouTube. Det er bare en vane, jeg kommer til at sige igen. Giv det der med vaner. ja, Men jeg håber i hvert fald, at Steven har været på at lave YouTube lige pludselig et tidspunkt. på et tidspunkt måske. Hvis jeg er heldig. Og måske, jeg kommer bare til at lave alt muligt så. Ja. Det kan godt være, at jeg laver Alt vlogs. til gaming, til vlogs, til fyrværkeri og alt muligt. Ja, fyrværkeri. Se selv. Jeg elsker fyrværkeri, det er det bedste. Det kommer jeg nok også til at lave min kanal her. Her når der er noget, vi fyrer noget af. Eller Ja. kan fyre noget af. Meget. Og det kommer jeg nok også Jeg til vil den bare her gå ud i kanal. verden, jeg går tilbage og så laver nogle ovne. Okay, jeg prøver bare at få nogle ressourcer. Jeg vil så gerne have en grappling hook. Jeg vil have en grappling hook. Jeg må få en grappling hook. Skal du se en grab hook? Og jeg har ikke det på den her mand. Jeg vil have en grab hook. Jeg vil have en grab hook. Du kan give mig en grab hook. Hvorfor? For en skade. Det er en grab hook. Så skal man give en grab hook til en person. Det er vildt mening, fordi de der mærkelige slimes, de teleporterer sig sgu også. Det er mærkeligt. Så pumf! Det kommer vi bare ind. Løb! Løb! Ej, gå væk! Altså, jeg synes alle sammen er efter mig hele tiden. Hey deroppe! Kan jeg dø? Gå væk! Nej! Nej. Gå væk! Nej. Nej! Gå væk! Nej. Gå væk! Nej. Nej! Jo. Hvorfor er du sådan der? De er ved at dø! Det er lige meget. Nå, men jeg har fundet noget for lidt træ før. Det er flere slimes. Nej, så kommer vi samtidig. Hvordan? Hvad er chancen lige? Au. Sådan der. Du skal ikke den der er noget inde i den, der er over måske. Jeg har lige 24 liv. Det er lige meget. Jeg kan ikke dø. Det er lige meget. Du spawner lige ved herovre jo. Du mister kun nogle penge, og det er det. Og du er ikke så langt væk jo. Det ved du ikke noget Og om. hvordan er det nu, man laver en ovn? Jeg går på blå hold. Men jeg vil grøn der. Det er grøn. Det er grøn. Jeg kan gå lidt blå. Men grøn! Men det er grøn ligesom et tastatur. Blå er bare pænere.
Rød. Blå. Grøn. Blå. Gul. Rød. Ingen farver. Vi er for mærkelige. Vi skændes bare om, hvad for en farve det skal være. Men nu er vi været på. Men nu er det her også de skæve gutter jo. Ja. Men vi er ikke skæve endnu, så bare rolig. Skål, vi tager lige en gajol. Skål. Kan du lige give mig, kan du lige give mig min gave så? Nede i tasken på højre side, som den der side derovre. Den hammer. Ja. Jeg har bare resteret. Det er det eneste her. Det kan jeg lige at være. Hvad? Skål. Skål. Okay, skål. Det var lang tid siden. Men bare laver noget med ham. Vi skal bare se, hvad vi laver lige nu. Eller se, hvad Ryan laver lige nu. Okay. Det går lige ondt på hjertet. Det går ondt på hjertet. Men det er fordi, jeg fik lige en bøvsagtig i halsen, så fik jeg lige pludselig et ned, ikke? Og så røg det bare hjertet, det kan få ondt. Nu er halvgård i blodet. Ja, okay. Det besvimer vi. Hvor meget jeg godt er der i? Bare roligt, der er kun 30, eller bare roligt, der er kun 100% vold i. Det er så cirka 16,4 volt. Hvor man det så har fået nu? Kan du huske de der små nogle, vi fik på et tidspunkt, hvor du fik 2 net? Fik jeg været 34 volt. Hvor meget var der nu i en? Var det ikke sådan Jeg ved ikke. 30 volt i? Det tænker jeg også. Jeg var fundet. Uden han købte sådan noget nede i Tyskland, sådan nogle små... Det er mine forældre, ret sagt. Ja, dine forældre sig. De købte noget til Ryan, så der var rigtig meget vold i. De var ikke særlig store. Der Hvad er ham der? 30% vold i. Jeg ved godt, hvem han er. Han er sådan en magiker. Shopping! Han bor her. Hvor er han? Nej, han er ikke. Han er en trader. Han bor her, ja. Team Dyr, hvad fanden? Duet, Hvad fik jeg? Brand Dyr, Silver Dyr, hvad? Shadow Die. Jeg kan ikke engang købe. Jeg fik Shadow Die. Fordi du kan købe det. Du er heldig. Vi fandt, at jeg havde en strange plan. Snø! Så gav jeg ham den selvfølgelig, og det er det rare die. Så når jeg putter noget på her, så lyser det sådan noget op, og det er shadow die. Så det er sådan noget skygge. Og Det bliver fedt at se, hvordan... skal vi ikke lave en tunnel ned under øjnene i os? Vi skal først have alle ressourcer, alt det ryger, så vi kan det der. Men jeg har faktisk nogle træ. Men vi skal have en ovn, så vi kan lave... Vi skal have lavet en ovn, så vi kan få Aarhus. Vi skal... Så vi kan lave bedre sådan udstyr. Ja. Stille telefonen. Det er stillestelefon. Ja, det var min. Den er gået i spidsen op. Måske. Jeg havde lyst til at sige det. Undskyld, hvis der er noget larm lige udenfor. Det er fordi folk går lige pludselig hele vejen ned i kælderen. Jeg ved ikke hvorfor. Bare fordi vi kendte. Har du noget træ? Må jeg få noget træ? Ja. Jeg har noget træ nu. Det var da godt. Når vi lige også kendte, hey, er der nogen, der vil have med autograf? Der er jo bare ikke nogen, der gider. Force. Der er ingen, der gider have med autograf. Jeg vil gerne ryge. No. Nej. Nej. Ryge. Sådan det jo. Sådan. Så har vi den, og der er noget hernede, så jeg bare lige tjekke ud. Kæft, det er mærkeligt, ikke? Hvad for noget mærkeligt? Prøv at se. Ja, du lægger det helt vildt, ikke? Det er mærkeligt. Det er pænt mærkeligt. Ja, det er det. Især når vi sidder lige ved siden af hinanden. Hvis jeg kigger på hans Skærm. Det er bare, nogle gange kan man ord, hvis I kender det for HP. Det er der mange, der også kender. Så er det 5. Skal vi få en anden med? Ja. Nu kan vi lige gå væk. Nej, der er ikke lyst til.
Det har du ikke gjort, jo. Men jeg har ikke lyst til det. Men du har lige gjort det. Hej. Det er bare pænt mærkeligt. Hej, lille kat. Hej. I skulle se, hvor meget det længere ved Steven i går. Det lægger helt vildt meget på det ryger. For når ryger, han tager alt internet. Fuck dig. Ja. Vi skal lave videre på de der runde ovenpå. Nå, der er død din kanin. Død. Det var sjovt at se på. Jeg dræbte også din kanin. Det var Så er bare lige tjek sådan herude. okay, nu tager jeg lige noget træ. En, Jeg går ind og finder noget træ. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg har ikke et dødt træ. Jeg har skrevet noget. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Skal jeg her. 23, 25, 100, Nej! 13. Er det ikke så, man tæller? Jeg tror det var 1, 5, 8. Så er det ikke så helt, så er du helt misforstået. Hvad er det så? Hvad Hvad var det så? Det er 1, 4, 2, 3, 4, 9, 2. der har du også set i det næste. Nej, jeg Det er 2, 5, 4, 100, 22, 3 millioner. 3 millioner. Sådan er det. Det er 1000. Nej, jeg misforstod. Nej, vi er okay, vi kan godt tælle. Nej. Altså, Steven kan ikke, men kan jeg. Nej. Det er 1, 2, 3, 4, 5, Nej. 6, 7. Jeg kan også det på tysk, men det gider folk nok ikke høre Jeg på. kan kun engelsk. Jeg kan også. Er det ikke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7, 8, 7, 8, 9, 10. Gå tæt på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Jeg kan bedst lide 8. 13, 14, 15, 16. Det kan jeg også sjovt nok. Altså bare sige det. Jeg går lige det der med, når man siger aktiker. Det er sådan lidt tysk aktivt, synes jeg. Det føles sådan lidt om. Selvom 1, 2, det er også tysk. I know, men det lyder bare sådan agtigt. Det lyder i hvert fald fedt. Det lyder også lidt som en pirat, som arr. Så kan man også have på det. Nå, men magt det går over og luk den dør. Jeg prøver at trylle. Nu lukker den dør. Nej, det virkede ikke. Dør. Josh, do it. Bow, bow. Undskyld for lyden, hvis der er sådan, I kan høre baggrundsstøj. Det er fordi, der er en anden, der har åbnet den dør. Det er ikke mig. Og Heller ikke. nok så er du tættest på. Ja, du ved godt, hvor dum jeg er. Gør det så, ja. Du ved godt, hvor dum jeg er, ikke? Det skal du dør altså ikke af det. Lige nu. Jeg er lige ved at dø lige der, mand. Det var Jeg fandme... faktisk er I nu. Det var den største udfordring, der findes i verden, at lukke den dør. Ej, det var sjovt. Det er Stevens største udfordring i hvert fald. Min, Nå. Jeg ved godt, det vil være bare 2, 3, 4, 5, 6, 22, 8, 0, 23, 1, 2, 23, 24, 4, 100, 26, 7, 8. 8. Og så kæft for det. 1, 2, 3, 5, 6, 8. Ej, Og så har vi 2 mere rum. nej. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Nej, nej. 9. 1, 2, 8. Nej. Nå. Yes. What you going to do now? Oh, Make sorry. rooms. Sorry. My bad English. Make some rooms.
Oh, yes, I can see it. I'm so stupid now. I'm going to look my cats out from this room. Kom så ud med dig. Hvorfor går vi lige pludselig i engelsk? I don't know. Because it's fun. Because we had so much fun tonight. Så var det for den her episode. Jeg håber, at I kunne lide videoen, like, husk lige ned, og så det skal I kunne lide den. I ses.